Søren, du har lagt den. Ja. Ser fed ud på kamera. Nej, du ser okay. Ellers tager vi det i Photoshop, ikke? Okay. Men du er bare gå i gang, så snakker vi lige lidt lort, og så starter vi et eller andet sted fra, ikke? Kan man lave Photoshop på video, bro? Til maven og sådan noget. Læg en pack ind. Det er Spin 2.0. Vi sidder her med Skovbjerg. Er det ikke det, vi kalder ja. Det nye navn, DJ Skovbjerg. fortæl. Hvorfor startede du egentlig med DJ? Jamen, jeg startede faktisk helt tilbage. Det er jo snart mange år siden. Det var 16 år, tror jeg. Jeg var i Frankrig. Og hvor gammel er du nu? 24. Ja. Jeg var nede med min bror. DJ, er du dum eller hvad? Ja, det er din store bror. Ja, det er min store bror. Ham er der ikke så mange, der kender jo. Nej, han er et lille navn, ikke? Upcoming. Nej, men han var nede, han spillede på en bar nede i Frankrig. Og jeg stod meget på ski i den periode. Så jeg var med dernede, bare for at stå på ski egentlig. Han spillede på baren hver aften, for jeg tror, han spillede sådan en time eller to eller sådan noget. Så var jeg tit bare med op og chill, fordi jeg gad ikke ligge derhjemme bare et lå og så videre. Så nogle gange så fik jeg lige lov lige at starte et nummer lige at stå og hygge lidt. Så var det nytårsaften en af dagene dernede, og så sent på aftenen, så var festen egentlig slut, men der vi kunne godt køre videre, så tog jeg den bare lidt og hyggede lidt med det, og så fungerede det meget godt, og det var meget sjovt. Så tror jeg en uge eller to efter eller sådan noget, så var vi i Val Thorens, hvor jeg så fik lov at spille på, hvad hedder det, Malaysia. Hold nu der, Malaysia. Store diskotek i Val Thorens. Nej, men jeg har ikke været på skiferie før. Jeg tror ikke, det er sjovt. Du har aldrig været afsted, nej. Nej, det er ligesom der ligger et kæmpe stort kæmpe stort diskotek dernede. Det må ikke have. Du ved godt, der står en fodboldspillers kontrakt, ikke? At man ikke må tage på skiferie. Fordi du kan risikere det, ved du. Fra små knæ og sådan noget. Ja, okay. Jeg kan heller ikke lige så meget sne. Det, jeg vil hellere tage hen, hvor der er varmt, ikke? Men bare for at fortælle. Der er gode fester. Der er gode fester. Ja, men ja, du behøver ikke stå på ski. Der er mange, der er til nede uden at stå på ski. Så var jeg dernede, så fik jeg lov at spille på en af de der store klubber dernede, som hedder Malaysia der. Og så ved jeg ikke, så fik jeg, jeg tror det var der, så fik jeg smag for det. Okay. Jeg synes, det var fedt. Og så, jeg tror, det var måske et år eller to efter, så tog jeg ned til samme bar. Det skal siges, Emil Lange for eksempel, han var året før, var han nede på baren og spillede i et halvt år. Okay. Bare på en bar, hvor du spiller alt muligt crap. Men så spiller du hver dag i 4 måneder. Bare streg. Ingen... Gjorde du det? Ja, ja. Så var jeg dernede, så spillede jeg hver dag i 4 måneder. Streg. Fuld hammer. Okay. Lavede ikke andet. Jo, jeg drak selvfølgelig også og stod lidt på ski, men... Hvor startede du med at DJ? På Rust. På Rust? Det var faktisk... Jeg startede faktisk i Lange, havde en onsdagsklub på Rust. Okay. Hvor lang tid siden er det? Det er... Så kæft, det er mange år siden. Hvad fanden er det? Ikke. Jeg tror, jeg har været 18-19 stykker, 5 år siden i hvert fald. Okay. Tror jeg. Så starter du på Rust. Rust, så spiller jeg 23.01 hver onsdag. Jeg skal ikke være bange. Vi har lige lagt en praktikant, han er klar. Han er fuldt på. du har lidt mere frihed. Du har lidt, det er rigtigt. Altså, det er dig, der ligesom lægger stilen. Det er dig, der bestemmer, hvornår festen skal starte, kan man sige. Det er rigtigt. Du kan trække den lige så meget, du vil. Altså, indtil du kan og sige, du behøver sige, okay, heller ikke have et dansegulv, vel? Nej, du bygger det stille og roligt op. Altså, du trækker den jo sådan set indtil der er nok mennesker, og stemningen er der til ligesom at starte festen, ikke? Ja, vi har lagt mærke til, at der er mange DJ's, når de åbner, så spiller de faktisk ting, som ikke er så mainstream egentlig. Ja. Så educater de lidt crowden, ikke? Jo, altså i forhold til, hvis du ligger bare fuld smadret hits fra start af, jamen, så... Okay. Så er du lidt mere låst, hvis du kommer som DJ'en efterfølgende. Ja. Men er du god parter i det, der DJ, eller? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det synes jeg faktisk ikke. Det er okay, men... Jeg ved det ikke. Jeg ser Fabian, han køber lejlighed og sådan noget. Jeg ved det ikke. Jamen, han er jo artist, vil jeg næsten kalde det. Er det derfor? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Hvad er den vildeste betaling, du har modtaget, ikke? Altså, enten modtaget, eller folk, der har sagt, hey, prøv at komme lige og DJ, så får du lige... Hvad var det... Pelle sagde, at han fik en dåse tun og ananas eller sådan noget. For et job? Ja. Og han sagde ja til jobbet eller? Det kan jeg ikke huske, jeg ved det ikke. Han er fra Bornholm, måske har han sagt ja, jo. Det var de hårde tider dengang, han ikke lavede radio, ikke? Jamen, det, altså, sådan, jeg kan huske i starten, da jeg sådan spillede, der var det sådan meget, altså der kunne jeg næsten få sådan noget
hvis du bare spillede et eller andet håbløst job sådan noget, tidligt på aftenen, der kan du blive tilbudt sådan noget, op til sådan noget, jamen, vi har ikke nogen penge, men du kan få 6 flasker eller sådan noget, og så spille fra 8 til 9 eller sådan noget, hvor det bare sådan, så kunne du bare sælge flaskerne. Jeg tæller bare, jeg skal ikke måske drikke eller sådan noget, så det giver ikke. Så får du 7, men jeg skal ikke drikke, så er det sådan lidt. Okay, så tager du 6 flasker, og så tager du med hjem, så sælger du. Tager med hjem, og så sælger jeg dem. Og så sælger du på løn, jo. Kan du føle mig? Ja, det var ret. Du var ret. Jeg vil faktisk sige, det var Emil Lange, der lærte mig. Ja. Han var nede de to første, der var nede i Frankrig. Ja. Så han var nede de 2 første uger, jeg var dernede. Og så satte han mig ligesom ind i gamet, hvordan. Jeg havde aldrig spillet hiphop før, der kom dernede. Okay, hvad spillede du så? House. Hvem er det, der har telefon til? Ja, det var faktisk mig. Wow, ja, det koster lige en ekstra boost. Ja, det koster en ekstra boost. Skål. Ja. Men så lærte han mig lige et par fifs til, hvordan og hvorledes man kunne mix hiphop. Et par regler der, og så fik jeg et USB af ham. Okay. Med sådan noget 200 hiphop numre, sådan der, de her, det fungerer. Fik jeg smidt det ind, og så fik jeg lært et par tricks, og så smuttede han efter de her 2 uger. Det cirka, for at lære det sådan helt perfekt? Det er jo svært at sige, hvornår det er helt perfekt. Men altså, det, er du lige så god til at mixe så? Ej, jeg synes. Ja, jeg fandt ud af, at det var der, hvor jeg ikke boostede så meget, og så fandt jeg ud af det, hvor god han var til mix, jo. Men før det, så trængte jeg mig sindssygt til at mix, jo. Men shout out, så er vi endnu mere yndlige DJ's. Men hvad så, når I er ude at spille? Hvad er det der, hvad for nogle ting har du oplevet? Jamen, vi havde på et tidspunkt havde vi faktisk en fest, hvor at, hvad fanden, jeg kan ikke huske det, hvor vi. Der var en gut, vi fik spillet ham igennem et granitbord. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerede, men han, der kom en ambulance, og der var blod over det hele, og altså, det hele var smadret. Altså, det hele smadret. Men det var ikke så flot for ham, ja. Var det ikke synd for ham? Jo, men altså, du ved, han var så stiv, at han ikke kunne være i, altså, det kiggede så meget, så han kunne, altså. Han var det er en ved, god historie. Han var ved at kravle ud af hele bygningen. Det er en god salgshistorie til bookingen. Ja. Hvad tænker du altså for tiden? Der er mange diskoteker, der åbner her. Ja, der er fart på. Der er rigtig meget fart på. Der er mange om budet lige pt. Ja, der kommer til at være det er for sindssygt, jo. Ja. Det er spændende. Så er der bare 7 discos eller sådan noget. 7-8. Ja. Hvad er dit favoritsted af alle de der ting derovre? Favoritsted lige nu? Ja, bare roligt. De andre, de skal nok booke dig, selvom du siger. Nå, ja, men det er slet ikke. Altså, at spille, så tror jeg faktisk, de seneste gange, hvor jeg har haft de fedeste oplevelser, det har faktisk lige for nylig været på Bakken, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. På Bakken. Jamen, det har jeg faktisk hørt rigtig mange DJ's sige. Jeg har selv været der noget på et tidspunkt. Ja. Nu har jeg ikke været så meget på Bakken, men det jeg godt kan lide ved Bakken, det virker som om, at folk kommer og faktisk er interesseret i at bare høre noget ny musik, eller bare noget anderledes musik. Ja, 100%. Og folk er ikke, de er ikke så fancy. Og prøv at fortælle lidt om fra din side af, hvorfor det har været fedt. Jamen altså, jeg vil sige, at jeg har bare haft nogle aftener, hvor at altså. Folk er bare klar på ny musik. Altså, der er ikke folk, der er oppe og ønske de samme tracks, som der er alle andre steder i alle weekender. Du kan spille meget mere frit, meget mere rowdy. For eksempel, jeg har haft nogle aftener, hvor vi har kørt hiphop, så for eksempel bare spillet dødshård hiphop. Altså. Men det er det. Jeg har været på Bakken. Det er faktisk ret interessant. Hvad med nogle af de der discoer, der kommer? Jamen. Hvad for en tror du lukker hurtigst? Hvad for en tror du holder mest ud? Ah, det er faktisk et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Fucked up spørgsmål, ja. Hvem der lukker hurtigt? Det er et tavligt svar at smide. Du bør ikke svare på, nej, det. Ved, altså, det ved jeg sgu ikke. Altså. Men det bliver spændende at se, hvem der tager til den. Ikke? Altså, hvem der tager grunden. Der er mange om det, ikke? Altså. Jeg ved ikke, hvad der skal ske, man. Det er sygt nok. Ja. Men ja, vi kommer til at holde nogle fester på Chateau her snart, tror jeg. Ja. Hver anden tredje måned, ikke? Vi laver lige et koncept. Vi skal nok snakke om det på et andet tidspunkt. Så hvorfor kan du godt lide distortion? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan en. Jeg tror, det er sådan lidt for alle DJ's. Eller lidt sådan en. Jeg ser det lidt som sådan en energiudladning, skulle næsten så sige. Altså, om du er. Hvad du nu engang spiller, så det, altså, så er det bare. Det er så rowdy, der er så meget smæk på. Så det er sådan en. De gange om året, hvor du bare har. Et par jobs, hvor der bare er fuldt smæk på, altså. Det er sjældent, du spiller nogle ting, hvor der er så meget fest, og folk bare er klar på det hele, altså det bare eksploderer. Mm. Det er sådan en, for mig så er det sådan en.
jeg skal ikke have mere end et eller to fede jobs, hvor man bare kan brage den helt af, og så har jeg ligesom, så har jeg ligesom kommet ud med det, sådan, så behøver jeg ikke at spille mere smadret musik. Okay. Altså. Så lad mig spørge dig om noget andet. Hvad er en god fest? En god fest? Hvad er en rigtig god fest? Det er en fest, hvor at folk de er modtagelige for ny musik, og noget, de ikke kun kender. Altså. Jo, brother, kan fest, du ikke lige lukke det der vindue derovre? Folk, de laver for meget Harley Davidson nogen for. Ja, det er for meget der. Er det ikke det der åbent? Nå, det er til venstre derovre. Det er bare sådan nogle skodder, tror jeg. Åh, sindssygt. Så det skal være, hvad siger du? Folk skal være glade, eller? Det er et godt udgangspunkt i hvert fald. Hvis folk er rimelig pæst fra start af, så bliver det sådan en rimelig dårlig fest. Luksusfest, ikke? Så er som kommer ind helt sure, ikke? Hvor mange måneder har du haft Tinder? Tinder? Jeg har aldrig haft Tinder. Har du aldrig haft Nej, jeg har aldrig haft en Tinder. Hvordan kan det være? Jeg har kæreste på. Så. Og i lang tid, eller? Ja, en Ja, det har jeg faktisk haft en del år nu. Altså. Okay. Hvad gør du så, når du er spillet og kommer hjem om natten? Og tripper damen ikke nogen gang? Nej, det gør man faktisk ikke. Du har fundet en luksusscene. Men er du Atletico-fan? Hvordan er du blevet der? Sindssygt hold, må man sige. Ja, men det er fucking hold. Jamen, hvordan startede man egentlig med at blive Atletico-fan? Det var tilbage i... Fortæl til folk. Det var tilbage i... Hvad var det? Da de spillede, det var altså starten med, hvad du ved, at Diego Forlanden og du ved, da det sådan hele sådan startede stille og roligt. Hej. Åh, Dener. Kom, hør det bare. Han er lakken. Åh, stille og roligt. Så var det fotoshoot i dag, eller hvad? Så man, han har lagt sindssygt fejl, så han er ikke klar. Ja. Men fuck, du blev lidt fan, fordi de var bare sindssyge, eller hvad? Ja, de var gode. Så hvad finder vi på nu? Hvad vil jeg lægge lige nu? Måske du har ikke spist morgenmad, du skal have nogle. Jamen, jeg skal have nogle. Det er helt pinligt, jeg kan ikke engang nævne tre tracks, jeg vil lægge, altså, jeg laver ikke andet. Det er det, jeg tænker lidt. Du har ikke spist morgenmad, ja. Så du skal have lidt chili nuts. Chili flavor. These nuts. Så ellers er det noget, du vil sige til alle promoterne derude. Er det med lederjakke, der står ude foran, siger, det er svært. Du kan ikke komme ind og tage de der billeder, hvor de står fem stykker og siger, vi har åbnet en ny klub, alle sammen står på billedet. Så laver det lang tekst på Facebook. Alle sammen. De laver den samme. Ja. Så laver brødder, vi åbner en ny klub. Så skal man tag 100 plus 100, ikke? Ja, man skal lige tag 50 mennesker, ikke? Så er klubben klar. Jamen, jeg har ikke... Jeg ved ikke, så kommer du, så kunne du ikke engang komme ind i klubben, ikke? Selvom du blev tagget på. Ja, jeg blev tagget, men du kan ikke komme ind. Men du kan ikke komme ind. Hvem er du, altså? Den er syg nok, ikke? Ej, men jeg har heldigvis ikke noget problem med at komme ind. Kom ind alle steder, eller hvad? Ja, vi spiller jo. Hvad siger du til promoteren derude, hvis de skal booke dig hendes lille salgstag? De skal jo... De skal booke mig, hvis de har lyst. Altså, der er ikke, jeg gider ikke at sidde og sælge mig selv for meget. Det er bare at forklare dig. Altså, hvis de vil have mig til at spille, så spiller jeg gerne. Hvis ikke, så booker de en anden. Det er det. Så vil vi gerne sige tak til Joachim. Det var rigtig hyggeligt. Mm. Og vi ses til afsnit 2 her snart. Det er spændt. 2.0. Kraftigste talkshow for DJ's. Vi spænder rundt omkring livet og det hele. Kan du følge mig?